Nej, det bliver fotograferet, hvis man har kameraet med over. Og meget for at have det her. Jeg er jo kørt vand, jeg skal jo se, om han laver det rigtigt. Ja, tryk. Næsten håber, han laver det rigtigt. Ja, det må. Ellers er han dårlig kommer. Ja. Hvad skal du op på, jo? Det er sgu den der. Hvad er det andet for interiøren? Hvad er det, vi nu ser? Det er tryk på, det er ladlufttrykket, eller Skyldeluft. Det er skyldelufttrykken. Det er temperaturen. det er temperaturen. Står der der? Ja. Skal man det over? Hvad skal det være på, Jørgen? Og på 1,4. Det er det ved I ikke. Nej, men den der. Gjorde det? Det er skyldeluft. Det skal være en tørne. Der skal det stå. Det er så ikke noget, hvad det skal være. Der kan man så ikke sige noget. Det kunne være, at den Snor, det kan vi være færdig med at smøre, ja. Skal det stå lige om tørren? Den skal stå nede. Skal det? Ja. Hvis du ikke kan komme op på, så får den. Og så skal... Er de åbne? Det er åbne, ja. Ja, skal vi gøre noget? Hvis det ikke kommer op, så kan det ikke sejle ud. Men hvad gør man? Ja, det er rigtigt. Ja. Noget med teori, noget med det der. Noget med bevægelse på en vis. Det er sjovt at se, at vi får sådan nogle svindige spørgsmål på det der, ikke? Kompressionstryk og formatikstryk, hvad er lige? Ja. Det er sgu ikke nemt at være filmmand her, hva'? Nej, er der ikke nogen på? Jo, hvordan er det? Hvad skal blive det? Står top. Ja. Sådan. Det er det oppe. Skal vi have. Hvad kalder man de ventiler der? Det er jo udluftningsventiler, der. Udluftningsventiler? Ja. Jeg ved det ikke. Skal vi have lukket op her? For toiletter? Det er åben. Men den skal så lige lidt tilbage igen, for at man lige kan... Ja, det skal vi have lukket op her. Og så skal vi have givet lidt at leve af. Ja, så skal man aldrig stå udenfor. Nej. Skal vi. Ja.
prøve. Vi kan middagskilning her. I skal bare stoppe den. I skal bare stoppe den til prøven. Hold da kæft, mand. Ellers så hopper den nok lidt. Og I kan heller ikke nå det på en 6-cylinder. Nej, det kan man ikke. Det er nok, det var godt. Det var du god til, Jørgen. Det er godt, Jørgen. Så kan du lige køre.